Hej Søren, nu til projekt. Skal vi starte med introduktionen. Vi kan tage den lineære sammenhæng, som beskrives ved y er lige med ax gange med b. Det vil give en ret ligning, da stigningen af x-værdien er konstant den samme. Og det kan vi se på systemet her, at det her er den lineære sammenhæng. Og så har vi her den eksponentielle sammenhæng beskrives ved y er lige med b gange a med x op over. Og den har vi stående her. Det er den der, den blå. Og det er x'et, vi ikke ved værdien af. Og det x er, hvis vi sætter 2 ind, så er det 2,23 gange med sig selv 2 gange. Det vil sige, det tal, der står der, betyder, at det her tal, der står her, skal ganges det x antal gange, der nu står deroppe. Og det giver denne blå linje. Så har vi den næste, den potense sammenhæng, som beskrives på den her måde, hvor at det er fremskrivningsfaktoren, vi ikke kender værdien af. Og det er den procentstigning, som grafen stiger med for hver gang. Og den har vi herinde. Så det var det, jeg lige havde at sige om dem. Og så har vi opgaven. Og jeg har målt en snor, 10 cm og 15 og 20, helt op til 55 cm. Dem har jeg så svunget frem og tilbage 6 gange, eller 10, med 10 svingninger 6 gange. Så har jeg udfyldt dette skema, så du kan se informationerne til mine udregninger. Og så har jeg jo lagt tallene sammen, divideret med 6, for at finde ud af, hvad gennemsnittet er for de forskellige. Og det har jeg så divideret med 10, når det er 10 svingninger, og vi skal finde ud af, hvad svingetiden i sekunder er per sving. Og så har jeg plottet dem ind her i koordinatsystemet. Skal vi starte med den der, og den har vi plottet ind der, hvor at x er 0,1, det vil sige 0,1 meter. Og svingninger i sekunder er 0,71 sekunder. Og den er det. Og det har jeg så gjort med alle de andre også. Og så stod der i opgaven, at man skulle rykke rundt på A og B værdien, som står her. Og det har jeg gjort og fået til at passe med den potense sammenhæng. Så stod der i opgaven, at vi også skulle finde ud af, hvor lang pendulets snor skulle være, for at ved hver svingning er der gået et sekund. Og der har jeg kigget her. Ved 1 sekund skal snoren være på 21 centimeter.
Og nu når jeg sidder her med det, kan jeg godt se, at jeg har fået byttet om på y og x i selve koordinatsystemet. Det håber jeg lige, du kan bære over med. Og så må det være det. Godt.